Christian, ord, de er lidt svære at finde lige nu, for undskyld mit sprog, men hold nu kæft en kamp. Hvad er dit indtryk? Ja, kæmpe rutsjebane. Vi kommer lidt ud på hælene, bagud 2-0 efter, hvor lang tid, det kan jeg ikke engang huske. Men vi, 30 sekunder, tror jeg det var. Ja, vi er lidt chokeret fra start af. Vi havde ellers snakket om, at vi skulle komme hårdt ud, men From og Miska, de viser fandme vejen i dag. Hold kæft, hvor spiller de godt. Virkelig cadeau til dem. Virkelig fedt at se, de steppe op i dag. Kamp 7 er alt eller intet, og det var det virkelig i dag. Både for jer, og som vi har set det, især for Esbjerg. Nu venter den næste serie kampe mod Aalborg. Hvad ser vi frem imod? Nyt hold. Ny taktik. Vi kigger på det i morgen. Vi kigger på kampen her. Det var den, vi fokuserede på. Vi kan ikke fokusere på finalen, før vi går videre. Det gjorde vi i dag. Nu kan vi begynde at tænke på det. Så i morgen snakker vi om det, og så ser vi på det. Endnu en gang et udsolgt Herning ishockeystadion. Det må også gøre lidt jo. Hold kæft, det er fedt, mand. Virkelig fedt at se så mange på lægterne. Hold kæft, hvor det er fedt at spille for. Og den stemning, I kommer med, det giver os sejren i dag, uden tvivl. Virkelig fedt. Tak for det, sektion 18.